Holtap har igennem flere år været en god samarbejdspartner, og var derfor det oplagte valg for os til den opgave her. Jamen, vi stod og manglede en mobil transformerstation til, når vi udskifter eksisterende transformerstationer, for at minimere afbrudstid for kunderne og samtidig gøre lette montageopgaven for vores egen montører. Processen har været gnidningsfri, for da vi kontaktede Holtap og Ebbe kom med det første produktionsforslag, der har det bare kørt. Det er vigtigt for Holtap, når vi går ind i et samarbejde med en elværkskunde, om hvad er det, vi skal levere her til kunden. Her i dette tilfælde er det en mobil transformerstation, som vi leverer til NK Elnet. Den er selvfølgelig lavet efter alle de normer, den skal kunne overholde, så den er sikkerhedsmæssigt forsvarlig. Og det er det, der står højst på vores ønskeseddel, når vi går ind i det samarbejde. Vi sætter pris på den personlige betjening, som Holtap yder, og den gode vejledning. Hvis man har spørgsmål, så står de altid til rådighed og svarer kompetent og hurtigt. Holtaps stationer er testet efter nogle IEC-standard, hvor vi tester for eksempel temperatur, og især lysbue er meget, meget vigtigt, da det er en meget, meget graverende fejl inde i transformerstationen, som kan slå folk ihjel. Og det skal den selvfølgelig ikke kunne. Montørerne, der betjener den, de skal være sikre på, at når de betjener den, så er de helt sikre på, at der ikke kan ske dem noget. Og det er indbygget i vores stationer, også i en mobil transformerstation. Resultatet af den opgave her har været et positiv overraskelse. Vi er meget tilfredse med den leverede station.